Jeg har en trøje med til dig. Tak. Altså, det er som om, jeg drømmer. Jeg er taget til Nordjylland, og her skal jeg lige om lidt overraske Edvard. Men jeg skal ikke gøre det alene. Jeg har nemlig fået hjælp fra alle hans fodboldgutter her fra Arden IF. Og udover det, så har jeg fået lavet en særlig udebanetrøje til Edvard, som han skal have. Og vi står her. Lige om lidt, så kommer Edvard. Og jeg er ret sikker på, at han bliver rimelig overrasket. Særligt, fordi jeg har fået så god backup. Er I klar til at overraske ham? Ja! Ja, man! Sådan. Kom hurtigt, vi skal lige tage taktik her, for der er stadig, det er lige vigtigt. Kom hurtigt. Kom lige. Hej, kom bare nu. Lad mig lige komme ind. Hej, Edvard. Kom herhen til mig. Vi står lige og skulle til lige at planlægge en fejring. Jeg har en trøje med til dig. Tak. Edvard, du skal være med i MGP 2017! Kom lige herhen til mig. Gutter, vil I ikke tage jeres glas, og så lad os lige skåle og tage lige til Edvard også? Så jeg kan overhovedet ikke fatte det. Det er som om, jeg drømmer. Altså, det er virkelig mærkeligt. Yay! Tillykke med det, Edvard. Ja, tillykke. Jeg troede bare, at vi skulle til at sætte os ind i bilen og på vej at køre hen mod, mod Skørping for at spille. I lover at bare komme op, ikke? Ja, stemme og alting. Ja, det skal I. Og få alle til at hæppe. Det betyder selvfølgelig rigtig meget, at jeg også har noget opbakning til, at jeg skal stå på scenen foran så mange mennesker. Det er næsten svært at fatte lige nu.